Nu er det tid til at få sat tredje magasin på. Og det er også samtidig nu, vi skal have dronninggitteret på, så vi ikke får dronningen op og ind i dronningen. Så her. Det vil vi lige. De er jo travlt nu på den årstid, så det er ikke meget røg dernede at blive brugt. Men vi giver dem lige lidt. Så meget for lige at ryge dem ned, så vi ikke får mast dem, når nu vi lægger gitteret på. Så det er godt i gang. Så vi lægger dronninggitteret på. Magasiner på. Så lige få rette tavlerne. Så skal de bare komme i gang med at bygge og lave noget honning.